Kan du lide tasker? Så kig med her. Specielt hvis du kan lide kvalitetstasker og unikke tasker. Prøv at se den her smukke røde taske fra Mexico. Den er håndgraveret med smukke røde blomster, der er skåret ud i kerneleddet. Der er ligeledes flettet et lille bånd ind hele vejen rundt i skind. Og indeni har tasken 5 rum. 3 store rum og 2 mindre rum. Perfekt til din bærbare. Den tasken er meget stærk. Den har en hård bund. Den her taske den findes i sennepsgul, sort og brun. Hvis du skal til fest, har vi også den lækre clutch. Her viser jeg den i orange med håndudskårede roser. Og indeni lækkert skind igen og en lille rem, du kan nemt knipse på, og så har du den som en skuldertaske. Den her taske den findes i orange, rød, sort og brun. Hvis du til en meget store taske, så prøv at se den her. Piftet op med frynser, håndgraveret på begge sider i forskellige mønstre og med ruskens for indeni. Den her taske er også helt unik til at bære din PC i, med hård bund og ekstra beskyttelse. Virkelig en lækker taske. Alle taskerne, der er lavet i kerneskind, det er tasker, som holder for livet. Og alle taskerne er indfarvet med blomsterfarver fra naturen. Den her taske, den er også helt unik. Den er lavet med koskind og har 2 rum indeni. Den er både god til hverdag, men faktisk også til fest. Den findes i den lyse sandfarve, i mørkebrun og i sort, og en med rødt skind også. Og den findes også i en større model, hvis du er den type kvinde, der godt kan lide at have mange ting med dig på farten. En anden type taske, som vi også fører hos Nørli Nøje, er den mere bløde taske, den såkaldte posetaske, som du lukker og åbner ved at trække snorene. Du har de smukke kvaster, som altid er friske. Og den her taske, den har et lækkert pink for, som lige giver den ekstra pift. Hvis du har lyst til at se mere, så kig ind på nørlinøje.dk. Der har vi flere tasker og farver og lækkert interiør til dit hjem også. Hej!